Og det er bare nu. Prøv at min rødt helt er forskelligt. Skal jeg starte på dig? Ja. Vi skal lave ansigtsmaske. Sådan så hun bliver smuk. Så bliver den, tror jeg ikke, fordi... Den er bare siddet sådan en hel dag. Er du færdig nu? Ja. Så kom bare sådan frem, du. Puha. Var en rigtig jøder, hva'? Jeg hedder Jæder, skal jeg. Er du klar? Og det skal være sådan rigtig tyk lag alle sammen. Fordi at... Også? Fordi at så kan man bedre pille det af. Så piller du alle de dårlige hudting af. Kom, eller? Ja, her er det serviet. Der er meget rent. Kan ikke se det? Det er ligesom lort. Så giver du på mig. Det er virkelig liv. Det mærkes dejligt, ikke? Ja. Sådan Så helt... lige til at prøve på spidsen. Det er sådan noget pide på en dag. Det skal vi ikke. Det klarer vi sådan om på. Det er sødt. Din piercing kom til at dække til. Vil du nå at tage den ud? Tænk, så kommer det her creme måske lidt igennem din midte. Det er tit. Skal vi klare sådan en øjenbryn der? Lige der. Det er top. Det er der. Sådan så. Tag dine fingre. Hvor lækker. Ej, nu skal jeg prøve den. Det er så anden farve, det tørre. Ja, det er grønt. Nej. Jeg har en hos min far, den er rød. Og lugter enormt. Det gør så ikke, den her kan se sådan. Det er en... den far... Ja, okay. Når det er mere på, for det bliver federe. Udsiden. Jeg kan ikke sådan ned dit øjenbryn. Så! Jeg dækker nu så. Okay, jeg skal lige bruge vaskeklud. Ej, jeg skal bare hoppe på den op, spise, så er det færdigt. Det er nogle fiseprutter. Det dufter dejligt. Det dufter ikke. Nej. Det stinker. Okay, så Det er min dufter så. ikke. Så er min så. Spil op, måske. Jeg kan slet ikke komme over. Prøv at se det, sådan her min far engang nede på mig. Sådan her var det hele. Det er som om, det spyr i øjnene, ikke? Er det rigtigt? Der er det oppe i mit hår. Okay, det er altså, man kan ikke se, hvor man har taget det. Det skinner. Det er sådan helt koncentreret. Og sådan, Jeg kan bare mærke, at din bøjle går sådan der. Har du prøvet at mærke? jeg har sgu mærket. Skal du mærke, han i munden? Vidste jeg.
Det er lidt grønne. Jeg skal gøre. Dejligt ind i øjenbryn. Ja. Op i næsen. Ja. Den holder det også. Kan du se fra? Puh, jeg kan næsten smage det. Jeg bare så pupper ud. Jeg skal have lidt tykkere her. Så på et tidspunkt så begynder det at stramme. Jeg får det helt varmt. Lige op i panden. OK. Så. Okay, her. Brug vaskeklud med lort på. Så det her er vores resultat. Det er frække. Skinner. Det ligner, vi har fået en babyolie helt andet. Ja. Så vi ser jer senere, når vi piller den af.